Hej, jeg er Michael fra Fonstudios.dk. Jeg har ikke fået optaget i nogle dage, eller en lille måned, fordi mit kamera det var gået i stykker. Men så er jeg tilbage igen, og ja, så kommer der et par videoer. Og Jonas, han kunne ikke i dag, så det blev så alene. Men her kommer der et par videoer. Tak fordi du så med i Fonstudios.dk. Jeg har fået lavet nogle videoer, og jeg vil gøre lidt mere klar til jer til næste gang. Og hvis du skulle kede dig lidt, eller have lyst til at være update med Fonstudios.dk, så gå og smid ind forbi Facebook og søg på os. Så det var det. Hej hej. Der var noget nyt ekstra materiale, der hedder Fonstudios.dk ekstra. Og det handler om, at jeg laver noget sådan, som man ikke så i Fonstudios, noget fraklip og sådan noget, hvordan vi sætter det op her inde i studiet. Men kan det lidt. Hej hej.